Det gør jeg kraftigt. Og... faktisk godt billede, kan. Og det her, det er Mike Videoblot. Vi er fanget 3 dage nu. En tur på Revilsen. Ja, det er det som en videoblog. Jeg har taget til Prague. Nu er jeg lige skal... Gøy. Jeg dedikerer min video til mit... ja, hvad hedder det? Så jeg til mit forbillede her lige ud. Steve Jobs. Som jeg har tatoveret på ryggen senere.